Hjemmelavet råcreme kan spises året rundt. Jeg elsker råcreme til en frisk og lækker frugtsalat. Og så er det jo bare at bruge sine yndlingsfrugter. Og jeg elsker specielt også råcreme sammen med nyplukket jordbær i sommersæsonen. Det første jeg gør, det er at piske noget fløde lidt stift. Når fløden den er pisket, så er det tid til æggesnapsen. Det er pasteuriserede æggeblommer, sukker og godt med vanilje. Og det er bare at piske til en rigtig lækker, let og luftig og lys æggesnaps. Jeg bruger vaniljeekstrakt eller vaniljepasta, da jeg synes, det er nemmere at koordinere, hvor meget vaniljesmag man gerne vil have i sin råcreme. Men du kan selvfølgelig også sagtens bruge kornene fra en lækker, tyk vaniljestang. Når du har en lækker, luftig æggesnaps, så er det bare at tilføje æggesnapsen i fløden. Og så er det altså bare på pisket, indtil du har en lækker råcreme i den konsistens, som du gerne vil have den. Er du kommet til at piske din fløde lidt for meget til at starte med, så kan du vælge at folde æggesnapsen i fløden, i stedet for at piske den i. Men når alt er mixet godt sammen, så er råcremen klar til servering. Jeg håber, du prøver den ad. Jeg elsker bare råcreme. Og jeg kan slet ikke vente til sommer, når der er jordbær i sæson igen, og så nyde den med den her lækre råcreme.